Jeg hedder Cecilie, og hun hedder Anna. Hun er min bedste veninde. Vi har kendt hinanden, siden vi var helt små. Vi byttede Barbie-dukker og dillepapir, og vi sov i et telt sammen flere uger af sommerferien. Og da vi blev ældre, drak vi os fulde sammen ved åen, og vi rejste til Indiens vestkyst sammen. Men så blev jeg syg. Jeg fik en depression. Det ændrede det hele, og alligevel ændrede det ingenting. Anna er stadig min bedste veninde. Det er vildt, hva'? Ja, det er dejligt for hende. Mm-hmm. Men man kan ikke lade være med at blive lidt misundelig. Lidt. Men den er også sygt god. Mm. Altså. Cecilie, hvordan er det egentlig at være syg? Altså, jeg bliver nemt bange eller ked af det. Nogle gange bare enormt træt. Men altså, så længe jeg tager medicin, så kan jeg jo sagtens klare min hverdag. Ej, jeg mener ikke sådan fysisk og praktisk. Jeg mener, hvordan er det at være dig, når du har en depression? Det er fedt. Vil du kaffe? Kom nu, jeg mener det. Hvordan er det? Anna tager mig med til psykolog. Hun har set mig have angstanfald, set mig græde i timevis, og hørt mig sige, at jeg ikke synes, livet er værd at leve. Hun har endda engang læst en bog om depressioner. Hvad mere var der at vide? Værsgo, nu har du en depression. Forskellen på at være syg og være rask, det er, at du hele tiden skal træffe valg, og du skal tænke over ting, som de fleste mennesker aldrig tænker over. Når du er rask, så har du den luksus af et liv fuld af muligheder. Du gør lige, hvad du vil. Det er en gave, som de fleste mennesker de tager for givet. Smager det godt? Ja. Jeg vidste, hun af hele sit hjerte ønskede at forstå det. Og jeg vidste, at så længe hun ikke selv var syg, ville hun aldrig kunne sætte sig ind i det. Men hvis jeg ikke engang var i stand til at forklare det til min bedste veninde, hvem så? Cecilie, hvad skal jeg med de her skeer? Tag dem. Hvorfor? Alt, hvad du foretager dig, det koster en ske. Når du har rask, så har du et uendeligt antal teskeer. Men nu, hvor du har en depression, bliver du nødt til at planlægge din dag. Du bliver nødt til at vide, hvor mange skeer du starter med. Ikke fordi det garanterer, at du ikke mister nogen, men så ved du i hvert fald, hvad du har at gøre med. 8, 9, 10, 11, 12. Cecilie, jeg vil gerne have lidt flere. Nej. Jeg ønskede mig flere skeer hver eneste dag, men jeg havde stadig ikke fundet en måde at få flere skeer på. Hvis Anna vil forstå, hvordan det er at være syg, så må hun også mærke, hvordan det er at have alt for få skeer. Vil du andet? Nej, tak. Husk hele tiden at være opmærksom på, hvor mange skeer du har. Du må ikke tabe dem. Glem nu ikke, du har en depression. Altså, prøv at gå igennem en dag, en almindelig dag. Nævn alle de ting, du gør. Sociale sammenstød, små opgaver, hyggestunder. Hver eneste ting, du gør, det koster en ske. Hver eneste ting, du foretager dig, så skal du aflevere en ske til mig. Okay, jamen, jeg er på arbejde. Altså nej, du tager ikke bare på arbejde. Du skal først have lavet morgenmad, så du kan tage din medicin. Og hvis du ikke tager din medicin, så kan du lige så godt smide både i dag og i morgen skeer væk. Så skal du finde kræfter til at gå i bad og vaske dit hår. Og efter det, så bruger du en ske på at planlægge resten af din dag, så du er sikker på at have nok skeer. Jeg har ikke engang været på arbejde endnu. Og jeg har allerede brugt 4 skeer. Du må bruge resten af dine skeer meget betænksomt. Når de er brugt, så er de væk. Du kan godt tage et par skeer fra i morgen af, men så må du overveje, om du kan klare dagen i morgen, hvis du kun har 10 skeer fra starten af. Når dine skeer er brugt, så må du aflyse resten af dagens aktiviteter. Så pas godt på den. Jamen, jeg tager bussen. Koster det en ske? Altså, det kommer an på, hvilken dag det er. Nogle dage, så kan bussen være et frirum. Og andre dage, så vælger du måske at sætte dig ved siden af en veninde, og så koster det dig en ske at være social i et kvarter. Andre dage, så har du det så svært, at hver eneste smil koster dig en ske. Okay. Jeg
tager bussen på arbejde. Jeg skipper frokostpause, laver jeg mad, så på arbejde. Jeg arbejder over. Jeg tager i fitnesscenter i stedet for. Og så gør jeg mig klar til at tage afsted. Så tager jeg bussen hjem og sætter mig ved siden af en veninde. Jeg ringer til min mor og inviterer hende i biografen. Laver jeg mad, så gør jeg mig klar til at tage afsted. Cecilie, hvordan kan du gøre det her hver eneste dag? Nogle dage er sværere end andre. Nogle dage har jeg flere skeer end andre. Men så længe jeg bare tæller mine skeer og altid ved, hvor mange jeg har tilbage, så er det fint. Jeg har lært at leve mit liv med en ekstra ske i baglommen. En reserveske. Du skal altid være forberedt. Tak. I skal bare betale op i disken. Ja. Okay. Er der ellers andet, I vil have? Nej, tak. Nej, tak. Altså, jeg ser det som en gave altid at være tvunget til at skulle vælge, hvad der er vigtigst for mig. Er du klar over, hvor mange skeer folk omkring os bare smider væk? Jeg har ikke råd til at gå og spilde mine skeer. Jeg må tænke over, hvad jeg bruger dem til. Og i dag har jeg valgt at bruge en sammen med dig. Forskellen mellem at være syg og rask, det er, at jeg altid skal vælge, hvad jeg vil prioritere i mit liv. Jeg skal altid vælge til og fra, og overveje, hvad jeg vil bruge mine 12 dyrebare skeer til. Men til gengæld kan jeg se, at Anna føler sig helt speciel, fordi jeg i dag brugte en ske på at være sammen med hende. Oh, I got away.